Nu bliver det altså snart ikke meget bedre end det her. Hvis det her det ikke er et lækkert sted at bo, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Altså prøv lige at se de omgivelser her. Og Tanja bor på en kæmpe grund. Hun har et kæmpe hus, som vi dog ikke helt har fået indrettet. Vi mangler også lidt at indrette grunden, ikke? Vi mangler stadig en super lækker have. Og jeg tænker faktisk, at i dag, der skal målet være, at vi skal have et lækkert poolområde. Ej, vi har fået gæster. Ej, hvad er det for noget? Ej, jeg håber ikke, der er sådan en nabolags handleplan her, der handler om, at man stjæler fra hinanden. Nu er vi jo flyttet, så man ved det aldrig. Tjek nabolags handleplaner. Okay, vandkonservering er sådan det, vi kører med lige nu. Det skal vi altså ikke have. Hvad vil vi gerne have til næste gang? Hvad med noget med fri kærlighed? Så man bare kan bruge en masse romantiske interaktioner. Den tilføjer vi lige til næste gang, så skal vi bare huske at stemme på den, men afstemningen er lukket lige nu. Vi har ikke vildt mange penge, det vil sige Tanja, hun skal ud og stjæle, og jeg tænker også, hun kan kigge lidt i sin container. Men måske hun lige skulle lære dem, der bor i nærheden, at kende. Jeg skal lige have slået min mods fra igen. Det er jo, hvad der kan ske. Altså i virkeligheden, så tror jeg ikke rigtigt, det er dem her, der bor i nærheden. Jeg ved ikke, hvorfor de er kommet. Vi er ikke engang naboer, er vi? Og hvordan er du gået ind til Bob? Nej, der skal være lukket fra Bob der. Kan vi kalde på ham? Nej, han er for langt væk. Der er simpelthen ikke andet at gøre, end at vente på, at han kommer ud. Jeg får så dårlig samvittighed, når jeg ser, at vores tumling bare ligger og sover på gulvet. Så ved man bare, hun er ligget der og grædt sig selv i søvn. Vores lille Tulle. Hun er ikke en tumling. Hun er et spædbarn. Jeg vil lige bare lave sådan en uro til hende. Med fugle. Så kan hun komme op og sove i sin lille spædbarns seng. Måske var det ikke rigtig den rigtige beslutning at få et barn herind til. Altså, Tanja har ikke rigtig tid til at tage sig af hende. Men det er godt, vi har en butler, ikke? Som i hvert fald giver hende sådan en lille del af tiden. Der kom han! Så låser vi lige døren. Jeg tror, jeg har sagt lås for alle undtagen butler. Og det er vel korrekt nok. Men jeg ved ikke, om det så også betyder, at medlemmer af husholdningen godt kan gå igennem. Det vil vi jo ikke have. Bob, kan du gå herud? Nej, kan han ikke. Den er god. Så er trammesengen færdig. Åh, man, nu går alle gæsterne. Tiden er bare gået med at lave babypleje. Tanja har fundet en seng. Men kvaliteten er tvivlsom. Ah, Bob, du troede lige, hva'? Du troede lige, du skulle have en seng. Det er sådan, at Bob han ligger og sover på sofaen, fordi jeg vil ikke bruge penge på en seng til ham. Kan vi bruge den? Den er da ikke sort eller noget. Den kan godt bruges. Snavset seng. Den får Bob. Så skal vi bare gøre plads. Bobs sofa, den kan vi lige sætte herop. Og det her bord, altså han skal jo egentlig ikke have et sofabord. Vi putter det lige i inventarlisten, og så kan han lige få en seng, der lige kan stå der. Flyt dig lige, Bob. Hvad er det for noget, du har liggende på gulvet? Kød? Ad, Bob. Det er ulækkert. Skal vi skifte farven? Nå, det kan man ikke. Okay. Der er sådan lidt pletter på. En lille kaffeplet, måske. Og lidt skimmelrester her. Lidt huller her. Det kan da bruges, kan det ikke det? Du kan bare lægge dig til at sove, Bob. Sådan der. Du har fået en seng. Er du ikke glad? Ikke den bedste seng, man nogensinde har set. Hvad så, lille ven? Var det noget med noget papayamos? Det lyder så lækkert. Kan du lide det? Ja? Nej, det kunne hun ikke lide. Du må hellere servere noget andet næste gang. Hallo, det er ikke sådan, det er. Børn, de skal smage tingene nogle gange, før de finder ud af, om de kan lide det. Og måske kan de ikke lide det i dag, men så kan de godt lide det i morgen. Og hvorfor tager hun stadig imod det, hvis hun ikke kan lide det? Øve i at stå. Ej, men det er simpelthen altså. Det er for tidligt. Vi kan lige prøve at få hende til at smage noget mere. Og så er der altså også tid til at tage ud og stjæle, ikke? Avocadomos. Et eller andet skal du have. Gider hun have det? Hvor spændende. Tulle var vild med avocadomos. Fedt. Sådan der. Så giver du den bare gas. Så har vi det bare så dejligt, ikke? Jeg tænker, at Tanja hun kan tage ned og kigge lidt på nærområdet i byen. Se om der er et eller andet i nærområdet, hun kan stjæle. Og det må gerne være noget, man kan tjene mange penge på, fordi vi vil jo rigtig gerne have et lækkert poolområde i dag. Altså, der er jo selvfølgelig den her, men der har vi vist været før. Men jeg kunne godt tænke mig at se, om der var noget sådan i byen. Det er herhenne, hvor man kan købe sådan noget mad? Inden i en bygning, altså. Okay, der er lukket. Det var ærgerligt. Så går du bare. Jeg synes, de kæmper lidt imod mig, det her spil. Det er ikke mange ting, de efterlader til mig, som jeg kan stjæle. Der er til gengæld sådan nogle sandbunker her på stranden, og jeg tænker, i og med, der ikke lige er andet, vi kan stjæle lige her, så graver vi i alle sandbunkerne. Der er 6 styk. Hvordan? Hun har fundet en flaskepost. Hvad er det for noget? Den er lyserød. Endnu en flaskepost. Hvad? Er det bare ren flaskepost, der ligger i de der sandbunker? Ej, det har jeg aldrig set før. Endnu en af dem der. Så det var bare 6 styk flaskepost. 5 af dem her, og så en af dem her. Lad os lige kigge på dem her. Okay, de har også forskellige farver. Læs besked.
Jeg rejser ikke på grund af sorgen. Faktisk har Johns pludselige død mindet mig om, hvor dyrebart livet er. Et liv fyldt med eventyr vil i den grad være tilfredsstillende liv. Måske vender jeg tilbage i det iskolde hav, så jeg igen kan se lysene danse på himlen. Hvad med den her? Der står det samme jo. Hvad? Okay, der er en ny ind i den her. Jeg sender dig en kort gåde, landkrabbe. Løs den, hvis du kan. Hvorfor er pirater? Pirater? På den anden side står svaret skrevet med store bogstaver. Det er de bare. Nej, hvor sjovt. Er det sådan samme den her? Ja, og så er der den her. Denne morgen så jeg på Dominique, mens hun malede havnen. Når jeg bliver stor, vil jeg være præcis som hende. Hun er så kreativ og interessant. Og det er så sødt, at hun altid kigger så forelsket på Camille, når de snakker sammen. Det er den slags liv, jeg vil have. Hun sagde engang, hun kunne lide et af mine malerier, så jeg er måske godt på vej. Tommy. Det lyder som en ulykkelig kærlighedshistorie, men så var der også denne her. Jeg er virkelig ked af det, Temperance. Men din calciumrige søster har stjålet mit hjerte. Måske vi kunne være blevet til noget i et andet liv. Hilsen G. Nej, det er da så sørgeligt. Hvorfor har jeg fundet flaskepost, og hvad kan... Jeg kan ikke engang sælge dem for noget. Det koster 0. Jamen, ej, det var kedeligt. Nu er det blevet aften. Vi går ind på baren og stjæler noget. Nå, hvad skal vi stjæle herindefra? Sådan en der. Jeg ved ikke, hvor meget man får for den. Nej, vores bedste veninde Judith Ward, hun er her, men der er godt nok også mange fotografer. Jeg tror, vi har stjålet sådan en stereoanlæg herfra før. Det tænker jeg, vi gør igen. Der er nemlig ikke nogen deroppe, så kan man jo lige så godt, ikke? Det er alligevel ikke den, der spiller musik. Hvorfor har de den? Nå, Tanja, hjem og sov, tænker jeg. 1.880 kan vi sælge den for. Så har vi da i hvert fald lidt flere penge til vores have. Åh, baby sur. Baby meget træt. Butler, kan du ikke lige putte baby? Okay, nej, det skulle det ikke have noget med at gøre. Vi putter hende lige og lige spiller noget vuggevise, ikke? Sov sødt. Så sover hun nemt. Jeg har hele tiden troet, at det her det var sådan en garderobe, så vi kunne skifte tøj her, men det kan vi ikke. Vi kan bare lave modeluks. Det er da også meget fedt at kunne herhjemme. Jeg synes, det er lidt ærgerligt. Jeg synes da, det kunne da være en flot garderobeskab. Nå, men lad os så lave sådan et genbrugsluk her. Okay, det koster godt nok lidt, det her look, ikke? 245 skal jeg give for de her ting, men altså, det er så godt et look. Jeg er lidt i tvivl om brillernes farve. Ja, det skulle måske hellere være enten hvid eller rød. Ja, vi skal have lidt mere hvid, ikke? Nu har vi skoene, vi skal også lige have brillerne. Og så kalder vi det for frogcore. God stil, ikke? Og så skal Tanja jo bare have det på lidt, lige at hype det lidt, og wow, det ser endnu federe ud på hende. Og så kan det være, at folk de tænker, at det er god måde, det der, ikke? Og så køber de det. Det er mega flot set. Jeg synes, det er fint nok, vi har sådan en her. Men det skal nok ikke være hendes hovedsagelige klædeskab, fordi det fungerer ikke sådan. Men altså, vi har jo ikke mere plads. Så skulle det være, fordi vi hænger sådan en her op på væggen eller noget. Vi sætter den her ned til butleren. Det er da bare det, vi gør. Hun kan da godt bruge sådan en. Så flytter vi lige lagmagen, eller rensdyret er det jo faktisk. Så sætter vi den her lige her. Så måske en anden farve. Sådan der måske. Det kan være, hun snart har fortjent et gulvtæppe. Sådan et der. Også selvom det kostede 435 simoleoner. Og så bruger vi denne her kommode, fordi den er godt nok flot, og den passer godt nok godt til væggen. Og så står der bare opvask på hendes seng. Hvor er det uhygiejnisk. Så kan det være, at vi finder noget pynt til den på et tidspunkt. Ej, det her det er simpelthen helt af helvede til. Der er åbenbart vandkonserveringsdag i dag. Det har Tanja lige fundet ud af, efter en, jeg ved ikke hvor mange timers lang container-marathon. Da Tanja hun fandt ud af det, så lagde hun sig simpelthen til at sove i containeren. Hun er mega beskidt, og hun kan ikke komme i bad. Tanja, du er lige nødt til at fortsætte, så længe du kan, ikke? Nå, men så lad os se, hvad vi har fundet, og så kan det være, hun må tage ned på stranden bagefter. Hvad har vi fundet? Okay, vi har flere ting, ikke? Der er en ny seng, men det er sådan en, der skal repareres først. Det gider vi jo ikke. Så den sælger vi bare for 1025. Så er der et bord, der egentlig fungerer meget fint, men det er ret grimt, så vi sælger det bare. 140. Så har vi en kølerboks. Det er sådan en, man kan bruge udenfor, men den skal repareres først. Så sælg. Så er der sådan en fin stol her. Den, der kan man få for den 420. Det er jo egentlig gode penge, men jeg synes faktisk, den er ret sød. Det kunne være en ny strikkestol til Bob. Så har vi sådan en kalender her. 50 simoleoner. Den sælger vi bare. Og så er der et aldrende natbord, som også er sådan et, der skal repareres. Lad os sælge det. Og så tror jeg også bare, vi sælger også bare Bobs bord her, ikke?
Skal vi ikke også bare sælge Bobs stole? Men vi kan ikke engang få noget for dem. Det gider jeg ikke. Okay, vi sælger dem alligevel. De er alligevel lidt grimme at have stående, ikke? Okay, den har lidt krassemærker, den her stol, men det kan man jo lappe, ikke? Vi sætter den, skal vi ikke sælge cyklen? Vi skal heller ikke bruge den. Det er ikke, fordi han kan cykle nogen steder derop. Og så sætter vi stolen der. Han må godt bo lidt hyggeligt, ikke? Vent. Hvis vi ændrer på farverne, kan det så passe, at vi kommer af med de mærker der? Det ville da næsten være snyd. Altså, jeg har tænkt mig at gøre det. Fordi det har vi jo gjort med alle sammen. Men lidt snyd ville det da være. Ej, jeg kan vildt godt lide dem med det her mønster. De er så fine. Den her måske? Ej, krassemærkerne kommer tilbage, når vi har ændret farven. Fint nok. Prøv lige at se, hvor beskidt Tanja er. Ej, nej, nej. Men så har vi da lidt at bygge have for. 2934. Hun trænger til at sove. Og så tænker jeg måske også godt, at vi kunne lige gå ned på stranden og lige se, om hun kan tage et bad der. Kan hun ikke det? Hun kan soppe? Altså, da det regnede, kunne hun godt bade. Ej, nu er der helt vildt mange sandbunker igen. Akila ringer. Dirk Dreamer og jeg har snakket om at hænge ud som venner. Giv den gas. Ej, det går dårligt med Bobs strikkeforretning. Alt det, han sætter til salg, det kommer tilbage igen. Han har dårligt strikket sådan en puff her, så måske han kan prøve at sætte den til salg. Endelig er vandkonserveringsdagen slut. Det var dejligt. Og Tulle, hun har lært at trække sig op i stående stilling. Hvordan har Bob fået fitness derinde? Hvad står han og laver? Sæt dig nu ned og strik noget, Bob. En puff mere. Jeg ved ikke helt, om vi har råd endnu, men jeg har lyst til at gå i gang med at bygge vores poolområde nu. Min idé er sådan lidt, at det skal være noget, der ikke er firkantet. Og så kunne jeg godt tænke mig, at det var sådan lidt i flere etager. Men det er ikke noget, jeg har set i Sims før, så jeg ved ikke rigtigt, om det er noget, der kan lade sig gøre. Men vi må tage det lidt, som det kommer. Så det viser sig, at det med at lave en pool i Sims, det er enormt dyrt. Så vi skal lige have sparet lidt mere op. Er der et eller andet vildt, vi bare kan gå ud og stjæle? En computer. Det kunne vi godt stjæle et eller andet sted fra. Eller vi kunne selvfølgelig sælge vores frø her. Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg har lyst til. Vi har nemlig stjålet den fra Solani-husholdningen. Vi kunne selvfølgelig tage hjem forbi dem og se, om de har noget andet værdifuldt, vi kunne stjæle. Lad os lige starte med det. Dagen er lige startet. Der er masser af tid til at stjæle. Hej venner! I har alle sammen poser på hovederne. Nå, fedt. Og hunden har fået hatte på. Og lige at se der. Samson har hat på. Og Miko havde også en eller anden slags hat på. Og pølse. Du har en hat på. Ved I hvad, jeg kom egentlig bare lige for lige at banke på jeres dør og bare lige kigge forbi, ikke? Og hoveddøren, den er her nu, åbenbart. Så det er der, vi banker på døren. De siger, kom ind. Det er fedt. De bliver ude i haven. Det er jul her, åbenbart. Vi har ikke fået ryddet op efter, at vi fejrede jul her. Men havde de ikke flere dyre ting? Ej, jeg stjålede dem alle sammen. Nej. Har I ikke sådan pyntet med flere af de der dyre ting, jeg godt kan lide? Tanja, har du lige stjålet en ligegyldig ting, uden at fortælle mig om det? Det har hun. Hvad er det, hun har stjålet? En ligegyldig køkkengenstand, der gør, at nu går der 2 timer, før du kan stjæle noget igen. Det synes jeg eddermame er irriterende. Nå, men så har vi jo god tid til at overveje, hvad vi vil stjæle næste gang. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad vi kunne få for denne her. Jeg tænker bare, at vi prøver at stjæle den. Og jeg skulle selvfølgelig lige tænke på, om der var nogen derinde. Heldigvis gik Luana lige derud. Så kan vi lige stjæle den. Så går der 4 timer, før vi kan stjæle igen. Ja, så er det nok bare bedre at tage hjem. Så Tanja, hun føler sig åbenbart lidt som en drengerøv. Altså, det vil jeg ikke rigtig mene, du er, Tanja. Det kan godt være outfittet snyder lidt, men jeg vil ikke mene, du er en drengerøv. Tanja har afvist et selvindsigtsøjeblik. Hun synes bare ikke, det passede ind lige nu. Og det er okay. Hun får måske en chance til senere. Jeg tror måske lidt, de ikke kan komme ind i huset nu, fordi de har fjernet trappen. 1400, det var alligevel en chat for den her statue. Hvad kunne vi få for den her? 70, Tanja. Det kunne du godt have gjort bedre. Jeg prøver at se, om jeg kan komme lidt videre med vores poolområde her, men det er heller ikke meget, vi har. Det er det altså ikke. Altså, det her, det var jo nærmest, hvad jeg kunne få ekstra. Ej, vi skulle virkelig have sparet mere op. Hvorfor er det så dyrt at lave en pool? Okay, jeg forstår det godt et eller andet sted, ikke? Men wow, at det var så dyrt, det vidste jeg altså ikke. Jeg tror ikke engang, at den her frø ville kunne gøre særlig meget. Men jeg har ikke rigtig lyst til, at vi skal miste den her. Vi skal i gang med at tjene nogle flere penge. Vi laver noget mad, smider det i skraldespanden, så vi kan finde indretning dernede. Ja, det er sådan, det giver mening. Vi laver en frugtsalat, der er endda noget rabat på, ikke? Fordi vi har frugt i forvejen. Okay, vi har så åbenbart ikke engang råd til at lave den der trappe heroppe. Jo, der. Hvis vi laver sådan en lille bitte en, så kan vi godt. Nu har hun været vildt meget i containeren, og det eneste, hun har fundet, det er sådan et bord her. Til 380 simoleoner. Vi skal ud og stjæle en computer. Det er vi altså nødt til. Jeg ved ikke lige, om det er topmodellen, Keanu har heroppe på sit værelse, men det er den, vi prøver at stjæle. Lad os bare tage den.
Så håber vi, at vi kan få noget for det. 4 timer før vi kan stjæle igen? Ja, det er der lang tid til. Vi skal ikke overnat her, så lad os se hjem igen. Nå, Tanja, hvad har du nu stjålet? Nej, 1440. Det var en mega billig computer. Men så på Sulaniøerne, der var det mørkt på det her tidspunkt, men når man er her, så er det lyst. Så det er jo bare meget forskellige steder på kloden. Det er kærlighedens dag i dag. Nej, hvor ligegyldigt. Tanja har været i containeren igen. Vi har fået en lidt større pool. Vi har faktisk fundet en del ting. Det er ikke alt sammen, vi kan bruge. Der er lidt cykler og sådan. Wow, okay, den er fed, den der. Den er virkelig flot, jo. Men hvad kan vi få for den? 50. Og det samme med den der? Yep, så har vi 100. Det var ikke meget. Vi kunne sælge alle vores reservedele. Er der nogen af dem, man får sådan vildt meget for? Åh, Tulle har sovet igennem for første gang. Nej, hvor dejligt. Okay, vores grill, som vi fik i gave af julemanden, kan faktisk sælges for 1300. Det tror jeg, vi gør. Og hvad har vi ellers herinde? Vi har åbenbart fundet endnu en af den samme seng. Altså, vildt nok. Jeg tror endda, at standen på den her er bedre end den anden. Kan det passe? Nej, det er nok det samme. Nå, lad os sælge den. Det var 25 simoleoner. Så er der et skab her, 175. Et billede. Hunde alene hjemme. Det er hunden, der sidder og spiller lamaen sover. 950. Og så et badekar. Okay, fint badekar. Ikke noget, vi skal bruge. 735. Så kan jeg jo fortsætte lidt igen. Jeg tror umiddelbart, at jeg indtil videre vil sige, at poolen bare skal have den her form. Fordi så bliver det ikke for stort, og så bliver det ikke for dyrt. Okay, jeg ved ikke, om jeg aldrig nogensinde har været hjemme hos Sidney Price fra den her gymnasieårpakke, men han har åbenbart sit eget hus på sine forældres grund. Altså, prøv lige at se. Jeg havde engang en kæreste, der havde sådan et hus, der var bundet sammen med forældrenes grund. Eller forældrenes hus. Det var nok nærmere en garage, der var indbygget til et sted, man kunne bo. Okay, de er gået ud nu. Lad os lige stjæle hans computer. Jeg vil umiddelbart gætte mig til, at det er det, han har, der er mest værd. 8 timer, før vi kan stjæle igen. Okay, der var ellers også en computer derinde. Jeg ved ikke, altså den store skærm der, det gør bare, den ser dyr ud, ikke? Lad os gå hjem og se, om den er noget værd. 2525, det var heller ikke den bedste computer. Så løb jeg vist også bare fuldstændig tør for penge igen. Jeg har 33 simoleoner tilbage. Jeg undrer mig lidt over denne her. Fordi før, der stod den på 4.000 eller et eller andet, så tænkte jeg, den er opfyldt lige om lidt. Så har vi haveanlæg for 5.000. Men nu har jeg brugt en masse penge, men den står kun på 3.215 nu. Jeg ved ikke, om jeg har solgt et eller andet forkert. Men altså, resten af grunden følger ikke med. Men lige præcis det her område, det ser da super lækkert ud. Gør det ikke det? Det var ikke sådan, jeg havde forestillet mig, at det skulle se ud. Jeg havde regnet med, at jeg bare sådan skulle have sten, der dækkede det hele til. Sådan så det lignede, det faktisk bare var sådan en vandfald af en art. Men jeg tænkte, det ville blive alt for dyrt at købe sten nok til, at det kunne dække det sådan rigtigt. Så jeg tænker, at jeg laver bare 2 lag. Skift egenskab. Bob har været virkelig glad på det seneste. Han har nærmest muntert smil på læben. Måske er livet ikke så dystert alligevel. Så han vil bytte dyster ud med muntre. Giv den gas, Bob. Nyd livet. Hvis du kan være munter op på det værelse, så er det da ganske fint. Men jeg synes, vi har fået opgraderet lidt her. Og jeg synes helt sikkert godt, vi kan sige, at vi har et lækkert poolområde. Sådan der. Det var lige Bobs lige den der. Altså hver gang man sådan bliver teleporteret hen et sted, så er jeg bange for, at der er nogen, der dør. Hvad fuck er der her, Tulle? Har du fået lov til det? Okay, hun har også en fest. Nej, Nikolaj Frost, jeg vil ikke på date. Vi kunne godt bruge nogle poolstole og sådan noget, men jeg tænker, det kommer. Jeg er i hvert fald super glad for det her. Hvis du har en idé til, hvad vi skal stjæle, som er noget, vi kan få rigtig mange penge for i næste episode, så skriv det som kommentar, og ellers så skal du have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!